beton i Danmark, og vi har som sagt 16 betonværker fordelt ud over det ganske land. Vi omsætter for 440 millioner kroner. Vi er 135 medarbejdere. Vi producerer ca. 450.000 kubikmeter beton. Det svarer til 1,1 million tons om året. Og det leverer vi som sagt i de her betonbiler, som rummer, sådan en som den der, den rummer 7 kubikmeter ad gangen. Vi har nogle, der rummer lidt mere, der rummer 10. Så hvis vi regner ud, giver 450.000 kubikmeter per år, så bliver det altså til mange læs. Så vi er i høj grad også en logistikvirksomhed. Betongen, den blander vi i sådan en stor mixer, som den her, som er sådan en forstørret tvangsblander. Og billedet her, det er inde fra vores værk inde på Avedøre. I den her blander, der blander vi 4 kubikmeter ad gangen, og beton vejer 2,5 tons per kubikmeter. Så i en sats, der ryger der altså 10 tons beton ud ad gangen, og det mixer vi i løbet af 3 minutter. Cement kommer fra cementsiloer, sand og sten bliver vejet af i et vejesystem, som hænger her over blanderen. Og det er egentlig ret simpelt. Materialerne bliver hældt i, vejet af, og så når blanderen er klar, så løsner man, og så ryger det ned, og så bliver det